Og han... Den bedste sandwich, jeg nogensinde har spist. Det må nok være... Det må nok være den for Rådhusarkaden inde i København. Sandwich. Nam. Det er nok det bedste. Sådan en sandwich. Hele konceptet omkring sandwich. Noget med noget avocado, noget æg og noget ost. Måske noget rigtig god creme imellem. Selvfølgelig også noget letbrød. Altså, gerne lidt krydder. Oksekødstrimler. Krydret med noget oregano og noget stærkt. Lidt chili. Ikke for stærkt, bare det lidt. Så det er lige... Okay, måske meget godt, at hvis vi nu har en wrap, og så det tunge nederst. Så kød ligger nederst først, og så kommer det andet. Ligesom så står her, så er der sådan noget helt sindssygt ciabatta-brød. Og så var der mushed avocado på begge sider, som første lag. Og så ind under det var der 2 skiver flæskesteg. Og så de ekstra svær. Oven på sværene var der bacon. Det skal være helt perfekt, så når man sådan griller det, så får det den der barbecue, røget, lidt brændte smag i brødet. Det kan være lidt brændt. Så sådan. Jeg er ret sulten lige nu. Så det er nok sådan her. Så nu gør du sådan her, men sådan ideelt. Sådan her, sådan du ved. 3 store håndfulde den sammen, sådan lige vil passe med 6 frikadeller. Jeg tror, den er sådan her. Det er sådan en god flytstørrelse her, ikke? Så det her curry-sauce. I min optik er der 3 hovedingredienser i en god sandwich. Noget flydende, og noget friskt, og så skal der være noget dødt. Hvis jeg skulle spise min kylling bacon sandwich her, så vil jeg starte med, altså den er jo pakket ind. Det kan pakkes ind i sølvpapir, så det ikke drysser. Så vil jeg starte med lige at rive papiret af sådan her. Må jeg nok erkende, at den teknik hersker ikke til fulde, så er altid en lille tallerken nedenunder. Men så ligesom med de sidste brødstumper kan sådan sidde og køre op efter. Det er svær teknik. Det er svært at bruge pinde i hvert fald. Du skal bare lave sådan en god omsluttende skål med hænderne. Enten på siderne eller sådan her. Altså det er jo en del af helheden med sandwich og så videre. Du kan ikke bare gøre noget halvfærdigt. Du kan ikke sådan stoppe midt i et spring. Altså du bliver nødt til at køre hele vejen. Altså tag det fuldt ud. Det er jo det sure med det søde med det saltede, med det krydrede med det stærke. Så klap sammen. Og så bare tage den derfra. Lækkert. Altså sådan en salatsandwich der, den skal nok helst være kold faktisk. Rugbrød, det er koldt. Altid. Kolde sandwich. Fordi varmen, den synes jeg, den kan godt smadre lidt ingredienserne. Jo lysere det er, jo varmere skal det faktisk være. Og hvis det er sådan helt lyst toastbrød eller sådan noget, det skal jo være fucking burning. Jeg kan godt lide, når min sandwich er sådan crispy i brødet. Fordi så føles det mere sundt. Sådan noget, den værste sandwich, det er jo sådan noget slaskebrød, sådan noget vådt, klamt brød. Og den klammeste sandwich, jeg har fået, det var sådan en varm æggesandwich i sådan noget slasket toastbrød fra 7-Eleven. En klam en, som kunne lige så godt have været en burger fra McDonald's. Kikærter, hummus, bare sådan hummus, og så måske flere grøntsager ovenpå. En, der drypper, det ødelægger oplevelsen. Sådan noget varmt, ulækker, smattet æg. Det kan ikke. 2 lange sandwichbrød, og så bare en kylling. Eller en kartoffelmad. Kartoffelmad med hummus. Bare sådan grøntsag på grøntsag. Jo flere der var, jo klammer vil det være. Det vil være super træls. Hvis det bare er sådan burgeragtigt smattet. En sandwich er ikke bare sådan en madvare, det er jo sådan lidt det er et spørgsmål om kultur, ikke sandt? Man bygger jo heller ikke store bygninger på papmaché. Den idé, man har med en sandwich, det skal være sprød og frisk.
Og det er min idé. Tag en ordentlig bid